Bent, du har fundet dig til rette ved din mikrofon. Ja, og jeg har fået fat i en telefonopkald. Halløj. Ja, hej for dig. Hej for dig. Ja, det er jo nærmest Norges land, lille Per og sådan noget. Ja, for det er svensk. jeg vil også sige, at Bent havde faktisk styr på, at det var svensk, for han havde sagt til mig, at det var Sverige, vi skulle til. Ja, ja. Må vi lige spørge om navnet? Skal vi ikke gøre det? Hvad hedder du, undskyld? Jeg hedder Anna. Anna, velkommen. Lindgren. Jamen, ja. Velkommen, Anna. Det er dejligt at have dig med på telefonen. Ja, tak. Og jeg må sige, jeg stod og kiggede ud af vinduet her sidste fredag, og pludselig kom der en bil slæbende med ud med det ene kunstværk efter det andet. Hvem er I for nogen? Ja, vi er mange forskellige kunstnere, som har rykt herover, eller vi er i gang at rykke herover til Anders Rogel fra Glentevej i nordvest. Men der var noget med, at I blev nærmest smidt ud, fordi der var nogen, der var mere kendt end jer, der skulle overtage lokalerne. Ja, det har jo blivet solgt, så det, og det skal shine op hele huset. Så. Men så har vi fundet det her, og det... Det virker blive. Jamen det var rigtig godt. Det var lige før jeg var ved at blive væk i lokalerne. Det er i hvert fald mange rum, I har derovre. Det er det. Det kommer det også at blive, fordi vi er i gang at bygge vægger og, okay, og ting og sager. Så at, jo. Hvor mange er det? Jeg vil lige sige, er det en klub, eller hvad er det for noget? Nej. Vi er jo en forening, kan man sige. Så at, men vi er jo forskellige kunstnere, som går sammen og finder større lokale. Mm-hmm. Og hvad er jeres tanke med det her, Anna? Hvad vi lavet over i Ellers Rogade? Det er jo Ellers Rogade på Østerbro, skal vi lige huske at sige til lytterne. Ja, altså det er jo vårt arbejde, det er jo at stå og lave kunst. Så det bliver jo ligesom, det er vårt værksted. Så vi, hver en har jo sit værksted i det her. Mm-hmm. Så det er derfor vi bygges forskellige størrelserum. Er det sådan noget, man kan betale kontingent til, og så kan man være med, eller er det sådan Nej. En lukket klub? Det er lukket. Det er helt lukket. Har I kendt hinanden længe? Noget af os har stået, altså på Glentevej, at vi har været i over 12 år på det sted, og så kommer vi fra et gammelt værksted fra Sigurdsgade, der vi stod i 10 år. Så noget af os har kendt hinanden mange, mange år, og noget er helt nye, for vi får sådan nogle nye medlemmer ind, eftersom det her er et større sted end det vi kommer fra, så vi... Det kommer ind lidt nye mennesker. Altså, så er I ikke en pensionistklub? Nej, den yngste er nok 24. Hold da. Så jeg tror, det er fra 24 til 60 plus. Oh. Så det er en bred skare. Men Anna, hvad er din egen baggrund i det her kunstnerkollektiv? Jeg kom her til København i 89 og gik på kunstskoler her, og så... Så blev jeg strandet. Så er det jeg maler, og jeg laver grafik. Så. Men hvad har gjort, at du har holdt ud at være her i Danmark så længe? Ja, men det er dejligt langt. Og det er tæt på Sverige. Det er ikke så langt. Det er ikke så langt fra Sverige heller. Så jeg føler mig meget hjemme. Ja. Det gør jeg. Så. Hvor kommer du fra i Sverige? Oprindeligt så er det helt oppe fra Dalarna, om du vet hvorhen. Så. Taler de også sådan svensk deroppe? Jeg troede, det var... Ja, det er i hvert fald ikke skåne. Ej, jeg synes, du taler meget forståeligt her, Anna, det må jeg sige. Ja, det er godt. Men jeg kunne se, at det var alle mulige slags og malerier. I har ikke sådan noget, det skal være i den der retning, eller hvad? Ej, overhovedet ikke. Nej. Vi er virkelig vidt forskellige, og det er jo... Det er jo mangfalden, det er jo så rigtigt godt. Altså, ligesom det der, at det er unge mennesker og lidt middelalders mennesker. Altså, fordi det giver også noget en dimension. Det er godt, at det er forskellige udtryk. Og giver noget inspiration? Det kan man vel også sige, men også det der se, at man kan gøre på så mange forskellige måder. Det findes jo ligesom ikke noget rigtigt og forkert. Så der bliver en mere, hvad skal vi sige, diversitet i kunstværkerne, altså mange forskellige forslag.
Ja, alltså det är ju inte så att vi brukar hinanden som så. Alltså, vi är ju var och en i sitt lilla luckeland kan man väl säga. Mm. Men det är ju gott att man kan hålla pauser och snacka lite om kunst och hålla, ja, och bara det att hålla pauser. För det är ju ett mer ensamt, alene. Alltså man står ju alena med sin kunst, så är det rart att man har ett fällskap. Men där är det väl också rart, att man kan inte bli uenig med någon. Nej, netop. Kun med sig selv. Ja, og de er den hårdeste kritiker. Ja, det er det jo. Laver I nogensinde fællesudstillinger, eller hvad har I tænkt jer med det? Det har jo sket, at noget af os har gjort, og det kan jo godt være. Nu er det jo liksom, nu er vi jo i gang at etablere os her, så det kommer jo ta tidigare, men jag tror vi lever någon öppen reception där i maj månad, okay. När vi alla har kommit på plats, och så tror jag så lever vi någon öppen. Alltså vi vill gärna vara sko när vi kommer. Ja, det är så jättetvärk. Mange tak, Anna. Men jag kommer också att bli nyskärig på lige precis din kunst. Hvordan udtrykker du dig i kunstnerkollektivet? Ja, jag plöjer att skriva om att det är så mer nordisk i mitt uttryck, för jag lägger liksom landskaper och så med en historia i till de landskaperna, och som det gläder ju någon mänskeskickelse i de där landskapen, men ja. Men det har väl någon en nordisk melankoli i mina bilder. Ja, det är ju Norden vi är rätt känd för. Ja. Okay. Så Jeg tænkte på, nu vil jeg stille dig sådan lidt åndssvagt spørgsmål. Der har været mange ismer igennem tiderne, så hvad vej går kunsten i dag? Du må ikke sige, at det er jo mange forskellige udtryk. Hvad for en vej tror du, det går? Den er svær. Ja, det skal den, også være lidt svært. Ja, den er meget, meget svær, synes jeg. Jeg tror, det er sådan paralleller. Altså, man kan jo håbe, at maleriet kommer på fremmars, men ja. Ja, det har været noget i baggrunden de sidste 10-15 år med allerede jo. Det er jo både sådan noget med installationer og plastik, og jeg skal komme efter dig, og 16 meter høje kunstværker og sådan noget der. Ja, og sådan bliver det nok ved med, det tror jeg. Ja. Så nej, det er svært at sige, hvor fremtiden siger. Ja, vi ved kun, at den også starter i morgen. Fremtiden. Ja, netop. Men vi kan jo i hvert fald sige, Anna, at det sted, I har her på Allersrogade på Østerbro, det er et sted, som altså så er en slags kollektiv, men det er ikke rigtig noget, folk kan melde sig ind i, men til gengæld kommer der en åbningsreception til maj måned, og den nævner vi jo så også her i radioen, for vi sender jo lige i dag også til en masse andre byer end kun lige København, både Nordvestjylland og Roskilde osv., så det er vigtigt at sige, der kan I også risikere at få gæster fra, når vi nu nævner, at receptionen den er. Men så meget øl har de heller, ikke? Nej, det får vi se. Ja, til den tid. Nej, men det, ni ska få besked när vi alla sammanhanget. Ja, så kan vi bara pifte ned i gården. Vi står her. Jamen, Anna, jeg ved ikke, har I andre mere til Anna? Meget fint. Ved du hvad, det var dejligt, du kunne være med, fordi jeg har sgu gået der og tænkt, hvad fanden er det, I laver derovre, altså? Ja, så er det. Så får du knakke på døren, så kommer ind og se. Jamen, du må have en rigtig god weekend og en rigtig god arbejdsløst, og jeg håber, du slår igennem i den store kunstverden. Ja, det lyder godt. Det håber jeg også. Så tak for snakken, Anna. Ja, tak selv. Hej. Hej. Jeg slukker her.